Hej og velkommen på Gul Klud. Det er sådan den 31. maj. Der er ufattelig lang tid til NFL-sæsonen den begynder. Men vi holder skruen i vandet og leverer naturligvis alle de vigtigste nyheder herinde på Gul Klud. Håber også, at du har set interviewet med Andreas Knappe, den kæmpemæssige, massive danske offensive tackle, der spiller for UConn Huskies. Det var et interview, som jeg lavede søndag aften med ham, inden han rejste tilbage til USA mandag. Se det. Det er mega fedt. Han er mega cool. Og bliver jo altså med 99% sandsynlighed vores næste dansker i NFL. 148 kilo fordelt på 207 cm, og der sidder ikke et gram forkert. Big dude. Really, really big dude. Men gør dig selv den tjeneste at se det. Det er 20 minutter, så lav en kop kaffe og sæt dig ned. Der er mange, mange interessante ting, der kommer frem i det interview. Vi har naturligvis også, vi havde fuld fokus på draften. Håber, du har fulgt lidt med der, og så alt, hvad der kommer af nyheder nu her, når de forskellige training camps, de går i gang. Og der kommer faktisk en ny free agent periode nu her fra 1. juni. Ret spændende at se lige, hvad der sker der, for der er nogle kontrakt, noget strukturering af kontrakter, som gør, at der er nogle spillere, som får mulighed for at skifte klub til en lidt billigere penge. Så også lidt interessant at se, hvad der sker der. Men derudover, så vil jeg sige, at det her, det er en lille opfordring til dig, og det er en opfordring til lige at gå ind og tjekke den artikel omkring vores NFL-ture, fordi vi har lavet, synes vi selv i år, to mega fede ture, og faktisk holdt det på et forholdsvis fornuftigt prisniveau. Altså det koster lige under 15.000 kroner at komme med, og så tænker du, 15.000, det er godt nok meget, og selvfølgelig er det mange penge, og måske kunne du også organisere det selv, hvis du tog det over fly og billetter og sådan noget billigere, men vi har altså sørget for alt for dig. Vi har sørget for fede hoteller, vi har sørget for transfer mellem de forskellige, både fra lufthavn til hotel og ud til stadion og mellem de forskellige byer. Og du kommer til at se to kampe på hver tur. Du kommer til at se, fire super fede hold på hver tur. Så der er altså rig mulighed for at få mættet NFL-hjertet. Har du aldrig nogensinde været til sports eller NFL for en sags skyld i USA, så gør dig selv den tjeneste at overveje det her. Det kunne være en julegave til dig selv og din kæreste måske, eller en god ven. Der er bare ikke noget som at komme til en NFL-kamp. Det er jo ikke kun selve kampen. Det er alt det, der sker inden. Det er alt det, der sker omkring stadion. Det er tailgating, det er maden, det er oplevelsen, det er alt det, der sker ved scoring, og det, der sker på scoreboardet, osv., osv. Alt det, du ikke ser i fjernsynet. Og NFL ved jo godt, at når de spiller kampene på stadion, så går man jo glip af, at man kan sidde hjemme i sofaen og zappe mellem de forskellige kampe og lige se ting i langsom gengivelse. Så de jo sørger for, at den oplevelse på stadion er helt, helt unik. Så du kommer til at gå derfra, eller tage hjem igen, når vi er færdige med turen, med en følelse af, wow, det var godt, jeg gjorde det her. Det var altså en virkelig, virkelig fed oplevelse. Vi har to ture til dig. Den ene er i starten af november, og hedder Pittsburgh og New York City. Og det er altså to mega cool ture. Den ene, eller den første kamp, vi skal se, det er Pittsburgh Steelers. Hvor har vi dem? Dem har vi der. Pittsburgh Steelers mod Dallas Cowboys. Så altså mulighed for, at Dallas Cowboys er der slet ikke. Åh, der var de. Stjerner. Pittsburgh Steelers mod Dallas Cowboys er altså en super fed kamp mellem et Pittsburgh-hold, som på nuværende tidspunkt var betragtet som en af favoritterne i AFC, og så mod Dallas Cowboys-hold, som jo er i væsentligt bedre stand, end da de sluttede sæsonen sidste år, primært selvfølgelig, fordi de har fået Tony Romo tilbage, men jo også fordi de via draften fik den her unge running back Ezekiel Elliott, så jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at se den kamp. Det bliver altså skraldebange for alle pengene. Dagen efter, der ryger vi så til New York og skal se New York Giants på MetLife Stadium. Og New York Giants, de møder Cincinnati Bengals. Og jeg vil lige sige, det kan altså også gå hen og blive en super fed kamp, og det kan gå hen og blive en kamp mellem to hold, der kæmper for slutspilspladser allerede der. Giants, altså jeg synes, de har været så fede her i offseason. Alle de tilføjelser, de har lavet, både via free agency og via draften. Og så Cincinnati Bengals, altså i min optik, er det bare det mest talentfulde hold overhovedet i NFL. Hvis du ser sådan position for position, alle 22 positioner på offense og defense, plus hvad de nu har på special teams, så er det bare et kanonhold. Så en super, super fed kamp i vente der mellem Giants og Bengals også. Det ligger 13. og 14. november, de to der. Så en måned senere, der har vi en anden
mega fed tur, som jeg kalder det sådan lidt vinter og sommer i samme tur, fordi vi lægger ud med sommer i Miami, hvor vi skal være i 4 dage, og skal se Miami Dolphins spille imod Arizona Cardinals. Dolphins har vi der, og Cardinals har vi et eller andet sted. Der. Nå, de har hvid hjelm her. Der får du altså mulighed for at se et Cardinals hold, som, og nu løfter jeg lige sløret lidt her, for det er lidt interessant. Det er første gang overhovedet, at jeg siger det her, og det er, at på mit momentometer, som kommer ud nu her, i den her uge, der ligger Cardinals nummer 1. Mit preseason momentometer, der kommer ud i den her uge, der ligger Cardinals nummer 1. Så på forhånd, altså en af det her års helt store favoritter, de har altså også lavet en masse fine tilføjelser i offseason, så meget, meget interessant at se, hvad der sker med Cardinals. Og så spiller de mod Dolphins hold, som vi jo igen ikke rigtig helt ved, hvad vi skal forvente os af, men som jo altid siger, uha, nu er vi ved at være der. Og de har også lavet nogle interessante tilføjelser, for eksempel fået Mario Williams fra Buffalo Bills, og han skal så spille på en linje sammen med jo blandt andet Ndamukong Suh. Så det bliver interessant at se, hvad der sker dernede. Og derudover, så er det altså 4 dage med solskin forhåbentlig, og du kan lave lidt juleshopping, mens det er sådan, du går rundt i shorts. Og så plejer vi at spille en ret legendarisk flag football kamp på stranden i Miami. Og det er altså rimelig blæret at komme hjem til drengene og sige, eller vennerne, eller konen for den sags skyld, og sige, og kæft, 11. december, vi spillede flag football på stranden i går. Ikke? Så super cool, fed tur. Og det bliver endnu federe, fordi det vi gør, det er, så flyver vi til Boston og skal op og se New England Patriots imod Baltimore Ravens. Ravens og Patriots har bare udkæmpet nogle legendariske battles, episke battles over de sidste sæsoner. Har mødtes i slutspillet flere gange, har slået hinanden ud på kryds og tværs, har vundet Super Bowls, begge mandskaber. Og Ravens var jo i skidt stand sidste år, man får alle de her skadede spillere tilbage, inklusive Steve Smith, inklusive Joe Flacco. De har hentet et par nøgleprofiler, synes jeg, også via draften. Så, og så er Patriots-mandskab, som jo altid er godt, og på det tidspunkt har fået Tom Brady tilbage. Og måske står med kniven på struben og skal vinde for at komme i slutspillet, hvis det sådan, det ikke er gået dem så godt i de 4 kampe, hvor han sidder ude. Så der er altså 2 ture at vælge mellem, og jeg synes simpelthen, begge ture er mega fede. Som sagt, så koster de 15.000 stykke. Du kan bestille dem ved at gå ind på latravel.dk eller ringe på 89 88 0444. Det lyder ligesom tv-shop, ikke? Men 89 88 0444. Og ellers så gå ind og så tjek artiklen inde på Google Klud. Find lige artiklen, hvor vi beskriver de forskellige ture. Du kan også se alt, hvad der er inkluderet. Og der er også meget mere information over på latravel.dk. Det var lige en opfordring til dig, til at tage med på de her ture her. Ønsker den i en tidlig julegave, eller måske en fødselsdagsgave. Inviter en god ven med, din kæreste, din far, whatever. Vi har lavet NFL-ture nu i over 10 år. Og vi har et hav af tilbagevendende kunder, som siger, jeg skal med igen i år, fordi det simpelthen bare er en kæmpe oplevelse. Så har du aldrig prøvet det, eller har du for den sags skyld prøvet det, og gerne med igen, så book din billet nu. Der er kun 30 pladser på hver tur. Så 30 pladser til tur 1, der ligger lige i starten eller midten af november, og 30 pladser til tur 2, som ligger sådan lige omkring 10. december. Super fedt, gå ind og tjek dem, og jeg håber, at vi ses. Jeg er med på begge ture, så jeg håber, at vi ses til efterår, når efterår/julemåneden, når vi laver de her ture til NFL. Hej hej.